mor, han sagde til mig, lille skat, hold dig i kahytten dag og nat. Ingen må vide, jeg har en pige med, så gå blot og læg dig ned. Der lød en tuden, og så let i skuden. Jeg sagde farvel til Danmark gennem ruden. Et sidste glimt af det gamle land. Så stod jeg ret og sang den danske mand. Så sagde styrmanden bange, hvad, du kan vel andet end at synge sange? Og så blev jeg flov, og jeg svarede, det har jeg faktisk næsten overhovedet slet ikke spillet. Min ven har hverken titel eller penge. Nej, tværtimod, så har han bare gæld. Men til at elske er han ikke ringe. Han gør mig altid meget sensuel. Og når han tager på barmen, I kan tro, at han kan tage, så sker der noget med spidserne. Så stritter de, så stritter de, så stritter de igen. Og nu kommer det bassemand. Det føles som en kravle, der ender syd for navlen. Og når jeg bare tænker på, hvad der så sker sidenhen, så stritter de, så stritter de, så stritter de igen. Men bassemand, han kan få min elskov til at flamme. Og den kan flamme 14 gange om dagen. Hvis jeg har lyst, så kan han med det samme. Han har en urkraft som en bavian. Og hvor der skal være gilde, skal der også være hul. Hver gang han ser mig gå og vaske gulv. Så stritter den, så stritter den, så stritter den igen. Han ligner snart en aflagt kaserne med en flagstang. Det er omsider så, at når jeg bare ser på den, så stritter den, så stritter den, så stritter den igen. Tusind tak skal I have. Man har indbudt lidt gæster til disse vanlige fester, så er den mad, man som regel serverer, jeg helt blottet for gode idéer. Der er rødlån, flæskesteg, rejer, steglever, snapse og bajer, russiske krabber og skinke med flyt. Jeg tager og prøv noget nyt. Har de prøvet med pikkevarer, som er fiskebutik har? De kan tro appetitten hurtigt stiger, og især hvis der er nogle friske piger, for hver pik har aroma, så man falder i goma. Nu er det kolde og kedeligt som en hestefjert fra landet. Men har de prøvet med pikkevarer, så er sagen en anden. Har de en datter, der fjumser rundt med en ud fuld af bumser, så hun lige smiler en krater fra Mars? Jamen det kan jo ske, vi bevares. Hun får så noget til at bade, knuderne på sin facade, creme og salver, alt muligt sprøjt. Hjælper det? Ikke en døjt. Men har de prøvet med pikkevarer? Ja, det er en gammel skikvar. Kun par gange om ugen, så vil hendes ud inden længe se helt forklaret ud. Og Max Factor og Arden, de vil sige, er for satten. Og deres datter får chefens søn på grund af ferskentingen. Hører får de dagligt deres pikvarer af gemalen på sengen. Det gør du da vist, hva'? Nej, alt ligger hylder til bylder. Hver gang en husruder sylter, det er det du gør. Der er jordbær, solbær, stikkelsbær og rips. Det er sgu ligesom man får sig et svips.
Min sømand rejste bort, og jeg gik rundt så utilfreds. Af sorg, der blev jeg gift med en på cirka 67. Men den lille forskel, den var mindre end de tror. Jeg tænkte, der må kunne gøres noget, så den kan blive stor. Jeg prøvede alle knib, jeg prøvede på at støtte den. Men han var udbrændt, og jeg var 17. Og tilmed med en meget, meget velskabt krop. Men den var satme ikke til at råbe op. Jeg blev så gal, da der ikke var knald i hytten, og råbte, tal med en kirurg, om han kan bytte den. Eller tal med din farmasød en dag. Han ved, hvorledes sådan fedt og stives af. Lige fra jeg var 17 har jeg dyrket erotik. Jeg kender julelejene og den tyrkiske musik. Og jeg er lige så sikker på, den dag jeg bliver 90, der vil jeg stadig være lige voldsom vaks og vims. Det kan godt være, jeg har erotisk knald i bøtten, men jeg er snæver som en på 17. Og da jeg så den pornofilm, der blev jeg hed, for Eva kunne Ole Søn så blive ved. Sidste pige i filmen havde nytte, hvor han så barner med han dårligt nok kunne flytte. Men jeg må tilstå, skulle jeg møde den charmeur, så skulle det sat mig ikke koste ham en øre. Og lille Henry gentager, ved I hvor bordellet er, siger Henry ud af bæve. Og så stikker hun ham her, refleks ind øretæve. Henry flygter uden ord, han lægger damen bag sig. Henry flygter hjem til mor, for Henry vil beklage sig. Mor, jeg gik og faldt i snak med hende, de kalder skuden. Pludselig så hun mig stak en ordentlig en på tuden. En som i staden, står hun det skin, spejler i haden, blikker af sind. Bøjet af sorgen, kommer ned, næppe i morgen, ejer hun brød. I plads når hun læser, hun ofte har mærkt, sin fader og moder, hun aldrig har kendt. Ej, det var altså ikke nogen skydebane det her, vel? Nej, det er ikke skydeskiver. Så går den af. Det er bare fordi, det vil se frit fald. Købler